Karsten har fået høfeber. I en alder af 41 år. Og det er ikke sjovt. Han har ellers altid tænkt, at det var lidt sviklingeagtigt ikke engang at kunne slå en græsplæne uden at bukke under. Men nu begynder han at forstå, hvorfor mange danskere føler sig så ramt i høfebersæsonen, at hverken arbejde eller fritid fungerer, som det burde. Han glæder sig nærmest til efteråret, og han var ellers lige begyndt at lufte racercyklen, som havde samlet støv i kælderen. Op med humøret, Karsten. Du behøver ikke finde dig i det. Der er måder at undgå de værste pollenfælder, og høfeber kan behandles. Kom ned på apoteket og hør, hvad du kan gøre ved din høfeber.